Det er hårdt vel. Ja, det er rigtigt. Det er også noget andet tidspunkt, men bare... Det er ikke ham der, hun mener. Modsat vores område. Ja. Vi kommer ud fra. Ja. Det skal ikke helt derhen. Nej. Det er her. Der er et der. Der er fejl. Det er jo det rigtige, det er. Ja, du må lige tage trailer. Ja, det vil jeg godt sige. Ja, ja, ja. Vi bare drikker bajer, ja. Og så har jeg cyklen derinde. Det er godt, at man kan sømme den der. Vi kan lige begynde. Det ligner der, Brie. Thank you.